klippe din, eller tag din sko, og så tag den ned på nummer 7. Hvorfor? Og gør det. Åh, oh, nej, jeg kan ikke. Bro, hver gang jeg lytter til, så dør jeg så. Altså. GAKKI! Nice. GAKKI! Okay, okay. Hvad så? Lille humor. Kom her, man. GAKKI! GAKKI! I think you both first sang that. GAKKI! Jeg bliver svimmel! Jeg er død. Svimmel! Jeg bliver svimmel. Gem det. Åh, oh, please, jeg kan gemme det. Nej, Shadowplay. Åh, oh, man. GAKKI. Jeg kan gemme det. Nej.